ven Jonas. Vi kan kun gå i en retning, hvis vi får en halv. Så har vi også kun en halv nu. Hvad har været det grundlæggende, udover visionerne og idéerne og planerne, så er det grundlæggende for succes? Jonas? Jonas? Nu. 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 Gider ikke mere. Nu tager jeg hjem. Peter Rondo, som mange andre spillere i ligaen, Stephen Curry, Collinson, der er mange spillere, der har fået positive ryger, som folk ikke har holdt af. Chris Paul i de tidligere år. Men Rondo, han har faktisk fået en stor fanskare, masser